Nej, jeg var altså lige ved at skrive ned. Jeg gider simpelthen ikke høre på jeres brok. Det er simpelthen ikke mit ansvar, I to tager noter. Det er simpelthen så dumt og uansvarligt. Og det er simpelthen ikke mit ansvar, om I får en god uddannelse. I er simpelthen for dumme til det her. Det er en virkelig dårlig attitude, I har til jeres skolegang, piger. Det må jeg godt nok sige. Jeg er simpelthen skuffet over jer. Ej, hvor er det bare tavligt. Jeg gider simpelthen ikke det der mere. Det er simpelthen for meget. Altså, det er virkelig ikke i orden, det der. Nu kom ud. Gå ud, og så finder vi ud af det. Jeg synes altså ikke, jeg er særlig dum. Nej, men prøv at høre her. Det er simpelthen ikke i orden, det der. Vi bliver nødt til at gøre et eller andet ved det. Jeg ved bare ikke, hvad vi skal gøre. Vi slår hende ihjel. Det er en vildt god idé. Vi slår hende ihjel med gift. Hendes egne metoder. Vi bruger bare noget kemi. Og Så kan hun se, at jeg godt kan finde ud af kemi. Lige præcis. Så vi slår hende bare ihjel. Vildt god idé. Det gør vi. Vi bager en kage, og så putter vi gift inden for giftskabet ned i kagen. Pissegod. Det gør vi. Der er gift her. Fedt, mand! Hvad med... Nej. Det er giftigt. Det er gift. Vi bliver nødt til at have nogle kitler og nogle handsker og noget på. Kom. Okay. Så er vi klar. Vi er så klar. Hvad for noget tager vi? Vi tager stryknin, fordi stryknin er et af de bitreste stoffer, der kendes. Stryknin er en af de kraftigste stimulanter af nervesystemet, fordi stoffet blokerer glycinreceptoren, som er en kloridkanal. Derved nedsættes de hæmmede nerveimpulser i rygmarven, så grænsen for stimulering af kroppens store muskler nedsættes. Kroppens muskler går derfor i krampe, selv efter minimal stimulering. Døden indtræffer efter 1-20 timer, fordi åndedrætsmusklerne går i krampe, så det bliver umuligt at trække vejret. Okay, hvordan gør vi? Vi oplyser strykninen i det her fedtstof, fordi begge stoffer er upolære. Okay. Så vi starter med at oplyse det her. Pas på. Ja. Men vent. Hvor meget skal vi bruge? Vi skal bruge cirka 4,3 per kilo. Og hun vejer nok cirka 70 kilo. Ja, så det regner jeg lige ud. Så vi skal bruge cirka 518. Okay. Okay. Sådan der. Yes. Ja. Hvad for en slags kage skal vi bage? Bager en chokolademuffin. Det tror jeg, at vores lærer rigtig godt kan lide. Okay, det gør vi. Det var også på tide, I to vi var tilbage. Ja, vi er meget kede af, hvordan vi opførte os før, så vi har bagt den her kage til dig som undskyldning. Ja. Tak. Og vi vil bare godt vide, eller at du skal vide, at vi sætter pris på din undervisning. Ja, rigtig meget. Det er godt, I selv kan se det. Ja. Undskyld. Undskyld. Må jeg godt frikvarter?